Skynd dig. Ja. Jeg har noget, du skal se. Simon, kan du ikke se, at jeg sidder og spiser min morgenmad her og godt vil være i fred? Bare i 5 minutter. Skynd dig. Kom her. Hvad er det, du har opdaget? Ja, bilen laver et nødopkald, når du er ved at kede dig ihjel. Nej, nej, bare roligt. Det er mere spændende. Okay, lad det gå lidt tjept, ikke? Jeg har en flyver, jeg skal nå. Og det har du sådan set også. Rolig nu. Vi når det hele. Hvad er det så? Er det en ny farve, eller hvad? Ja, okay. Det kan godt være farven er ny, men der er også noget andet end det. Okay, så laver jeg bare vildt gæt. Det er de her to klodser, der sidder hernede, som får bilen til at ligne en politibil, ikke? Nej, nej. Det ene er en radar, det andet er en laser, og det skal sidde der for at virke. Det skal jo redde dit liv, ikke? Altså lige nu har jeg mest lyst til at hoppe ud for en bro. Kom nu, vi skal simpelthen ud og prøve den. Det er den eneste måde, du finder ud af, hvad den kan på. Skæg og blå briller. Af med det. Jeg ved, du godt vil vide alt, hvad der er at vide om sådan en skide Audi, men det får du ikke i den her fortælling. Det kan du til gengæld gå ind og læse på Bilbasen blog. Men trods alt, så får du lige at vide, hvad det var, optimisten var så begejstret for. Det var ikke de her tre store centrale skærme, som jo indrømmet ser fantastisk godt ud. Nej, det er heller ikke de nye smarte LED-lygter eller det stemmestyrede klimaanlæg. Det er noget helt andet. Det er måden, den kører på. Hos Audi har de givet den firehjulsstyrken og variabel udveksling på styretøjet. Og lige præcis de to ting, det gør simpelthen det sted underholdende at køre i. Når du i Drive Select har valgt sportsstyring, så går du fra en udveksling fra 16 til 10 til 1. Og det betyder praktisk, at den har en udveksling i styretøjet som en Lamborghini Gallardo. Den er virkelig fed. Og så er der de dit ærgerlige ting. Du har de her tre skærme. Du kan flytte rundt på ikonerne, fuldstændig som du kan på en tablet. Men det, de også har bibeholdt fra tabletten eller iPad'en, det er den der skinnende skærm. Lige så snart solen skinner, så bliver altså en pain in the ass. Og du tror, det er løgn. Men det er faktisk noget, Audi har valgt helt bevidst, for at den skal minde om din iPad. Audi har som sædvanligt været virkelig opfindsom, når det handler om at proppe nye ting i bilen. Yes, and we are developing a lot of new things for the new Audi. Det eneste, jeg ikke hørte om, det var en fuld elektrisk drivlinje, men må ikke, det kommer. Det er den første bil i den her klasse, måske lige bortset fra en E-klasse, som jeg rent faktisk godt gad have som dagligdagsbil. Men det er klart, at når den skal have firehjulsstyring og variabel udveksling i styretøjet, så bliver den også koste knaster. Så kan vi jo bare satse på, at der endnu en gang er nogen, der får afgifterne sænket, så vi alle sammen har råd til en ordentlig bil med masser af sikkerhed og gode køreegenskaber. Og ikke bare de der små, grå og sorte pispotter, vi ligger og triller rundt i Danmark. Hvilket bringer mig til, at hvis jeg skulle have en A6, så skulle den være rød. Og jeg synes faktisk, det er lidt dårlig stil at købe en sort. Den ligner jo en rullende ligkiste. Ej, den skal være rød. Det er der klasse over.